altså finde hende. Hvad? Jeg glemte, vi var bundet sammen. Hvor skal du hen, Mumi? Jeg skal ud og finde snorkfrøken. Hvad for en snorkfrøken? Ikke den tåbelige tøs, der har tabt sin ankelring. Hun ved ikke, jeg har fundet den, så hun leder sikkert stadig efter den. Kan du ikke lige hjælpe mig her, Snif? Jeg kan ikke få den her knude bundet op. Hvad? Hør hendes smukke røst. Jeg tror, det er et spøgelse. Snorkfrøken! Det er snorkfrøken, der råber om hjælp. Nej, stop, hjælp, au! Det går over hurtigt! Hjælp! Det kommer derovre fra. Nej, jeg kan ikke følge med! Hvad er det? Nej, Vi kommer nu. Skal jeg også midt over? Og glem ikke mig, Mumret. I to venter her. Vent på mig, Mumi. Ja, vågn op, Snif. Der sker noget sammen. Hold ud, snorkfrøken. Jeg kommer nu og redder dig. Nej, hun er kvingerinde. Hvad? Den der dumme plante prøver at æde min søster. Ikke så længe jeg er her. Mumi. Bare hold fast i mig, snorkfrøken. Jeg skal nok få dig fri. Bare rolig. Det er en angostura. En der for en. En stor insektædende plante. Kan du så slippe min søster? Hun er ikke noget insekt. Ellers skal jeg vise dig, din dumme papplante. Det må være en meget sulten angostura. Kom, jeg har en god idé. Hey, din gamle, forslugende, grimme møllebunke. Skal jeg rense dine forlorene tænder, eller hvad? Er det det her, du kalder for en god idé? Det gør den så gal, at den napper ud efter os i stedet for. Nu er det din tur til at fornærme den. Ja. Slap godt. Din slummert, din grimme, dumme slyngel. Bare klem på. Dumme stangopura. Nej, angostura. Din usle klump ukrudt. Din visne vatklump. Din pjaltede potteplante. Du kunne ikke engang gøre en flue for træet. Din slante slapper slyngel. Chakal. Du kan ikke fange mig. Du kan ikke fange mig. Heller ikke mig, din klovn. Na, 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 na. Prøv at se, hvor sløv den er. Ikke træ. Na, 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 na. Kom, snorkfrøken. Skynd dig og løb. Mange tak. Au, den har min hale. Slip hende, så du. Na, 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 na. Min hale. Ja, giv mig, kom til. Løb, snorkfrøken. Uhyre kommer. Nu bliver jeg smidt. Myg, lad mig være. Jeg skal vise dig din snuhals. Pas på, My. Grib, Mumi. Tak. Så. Den er godt nok skarp, den her. Kom, Mumi. Fantastisk, Mumi. Ja. Det var flot, Mumi. Hvor er du modig, Mumi. Endelig er det overstået. Og hvis du så meget som kigger på snorkfrøken igen, så skal jeg sørge for, at du aldrig rejser dig mere. Mange tak, Mumi. Jeg har ledt efter den overalt. Og jeg har let efter dig overalt. Jeg er bare så glad. Hvad kigger du på? Din pandelok. Åh, Jeg skal hjem nu. Kunne I ikke tænke jer at tage med, hva'? hvor bor du henne? I en meget smuk dag sammen med min mor og far. Min far har selv bygget huset, og jeg har lavet en gynge i haven.
Til dig? En gynge. Hvor sødt. Hvorfor fortæller du egentlig ikke om grotten, Mumi? Måske senere. Det kan godt være, vi tager med. Men jeg har først 2 spørgsmål, som jeg vil have svar på. Det første er, kan vi nå derhen, inden kometen kommer? Og det andet er, hvis vi når derhen, hvor stor er så chancen for, at vi overlever? Vi skal overleve, for jeg har nemlig lige fundet en meget flot grotte. En grotte? Hvis vi går ind i den, overlever vi måske. Ja, selvfølgelig. Vi er i sikkerhed i vores grotte. Det er altså min grotte. Det var virkelig en god idé, du der fik, Snorkfrøken. Okay, så lad os da gå hen til den grotte. Det er min grotte. Min grotte. Nej. Kompasnålen drejer bare rundt. Så sæt nyt batteri i. Det er fordi kometen kommer nærmere. Der skulle da være meget mere vand i den her flod. Du lægger da også mærke til alt. Vel ikke alt. Det har vi vel alle sammen lagt mærke til. Lagt mærke til, ja måske, men Hvad mener du? det var kun Snorkfrøken, der sagde det. Jeg får kvalme.